Ja, der er noget, jeg har glemt. Jeg bliver nødt til at gå. Ja. Tryk på beskæftigelsen. Her er de penge. Og samme melodi lyder både fra regeringspartierne og fra regeringens støtteparti. Som Helle Thorning-Schmidt også meget klart sagde, så... Det har været koldt, men det har været en rigtig god dag. Næsten hver anden socialdemokratiske lokalpolitiker er imod. Waller with the next. Kun vil skabe store problemer for verden. I disse velfærdstider er turen nu kommet til den gode danske malkeko. Den skal jo også have det godt. Malkekvæg er en forretning, der skal løbe rundt, og forbrugerne vælger ofte den billigste mælk i køledisken. Og man gør alt muligt for at varetage koens sociale adfærd og deslige. Der kan sikres kovelfærd i kæmpe arealer om glade køer i solskinsvejr. Travlhed i restaurant Provianten i Zoologisk Have. Travlt, for der mangler medarbejdere. Vi mangler cirka 2 opvaskere og ko. Faktisk er der anslået 80.000 ledige stillinger lige nu i Zoologisk Have. Og det skal vi jo så sætte øverst på dagsordenen. Jeg mener, det er helt fuldstændig urealistisk.